Hvis du har været med her et stykke tid, så ved du, at jeg er meget stor fortaler for øvelser, som kan mere end én ting ad gangen. I dag skal vi nemlig træne både ryg og mave, og muligvis også baller, lår og arme. Nærmest på én gang. Hej og velkommen til min kanal. Jeg hedder Christina. Dagens øvelse er den gode gammeldags diagonalløft, som du sikkert kan huske fra gymnastiktimerne. Og så smutter der et par variationer ind på den i løbet af den her træning. Men du kommer altså til at træne din mave, din ryg, dine baller og muligvis din arm. Lad os komme i gang. Du har nok brug for, hvis du er ligesom mig og har sådan sarte knæ, så har du måske brug for et ekstra tæppe. Vi starter lige med at varme ryggen en lille smule op, inden vi starter. Så du skal komme op på hænder og knæ. Så du har hænderne lige ned under skuldrene, knæene lige ned under hofterne. Sådan cirka en hoftebreddes afstand. Og så svajer og runder du. Og sørg for at komme helt ud i stillingen. Træk vejret ind, når du løfter hovedet. Pust ud, når du kigger ind på maven. Masseret din rygsøjle. Få lidt bevægelighed ind i den. Hele kroppens fundament. Det er skidt, hvis ikke den virker. Så stopper du med den, og så prøver du at se, om du kan få øje på dine hofter ved at kigge ned med hofterne, lover lidt med halen. Kig udenom skuldrene ned til hofterne. Træk musklerne sammen med siden. Og så stopper du med det. Så skal vi op på alle fire igen og lave det her diagonal løft. Så du har dine hænder lige nede under. Jeg skulle til at sige hofterne, der er altså skuldrene. Knæene lige nede under hofterne. Og så holder du en lille bitte spænding i din bækkenbund, trækker navlen lidt ind. Så det vil sige maven skal du lige samle op. Du har en lille spænding, trækker navlen en lille smule op mod rygsøjlen. Så strækker du dit højre ben bagud, venstre arm frem og lidt ud til siden, tommelfingeren op i luften. Og ned igen. Modsat. Tommelfingeren lige op i luften. Og ned. Pust ud, når du løfter. Træk vejret ind, når du sænker. Husk at samle navlen op. Og tænk også over din nakke. Den skal være lige. Du kigger sådan skråt frem i gulvet. Pas også på dine albuer. Det er især til mig, fordi jeg er lidt hypermobil i albuerne. Og de kan godt vende i alle mulige mærkelige retninger. Og det du tænker på her, når du løfter, det er egentlig ikke så meget spørgsmål om at komme højt op. Det er mere spørgsmål om at blive lang. Stræk dig lang. Det ved en lille smule endnu.
En mere til hver side. Og kom lige tilbage og vend håndledene lidt om. Det kan godt være, at du har brug for at rulle din måtte lidt sammen, så dine hænder ligesom går lidt ned ad bakke. Sådan her. Så du ikke har lige så stort et knæk i dit håndled, når du laver den her øvelse. Vi sætter lige en variation på. Så. Igen, så strækker du dit højre ben bagud. Venstre hånd fremad. Så bøjer du albuen. Nej. Du bøjer dit højre knæ. Og så prøver du at se, om du kan få fat med venstre hånd om foden. Strækker frem igen. Og bagud med benet. Og ned. Så til den anden side. Stræk fremad med venstre hånd. Bagud. Slår røvet højre hånd, venstre ben tilbage. Bøj venstre knæ. Før højre arm ned til foden. Prøv at se, om du kan nå. Frem igen og ned. Pust ud, når du løfter. Træk vejret ind, når du bøjer. Pust ud igen, når du er fremme. Træk vejret ind, når du er nede. Tag nogle stykker her. Prøv at se, om ikke du kan stå helt stille med ryggen. Så der kan stå et glas vand på ryggen af dig. Husk navlen. Måske kan du også mærke det her. En lille smule i ballerne. Den sidste. Sådan. Bøj lige din håndled den anden vej. Lige bliver strukket lidt ud. Den sidste variation. Du kommer igen op på alle fire. Hænderne lige ned under skuldrene, knæene lige ned under hofterne. Før, der var vi jo heroppe med benet. Nu trækker vi det ind under kroppen i stedet for. Så igen, så strækker du dit venstre ben bagud, højre arm op, ud til siden, tommelfingeren op i luften. Samler din mave op. Så runder du i ryggen og trækker knæet ind under dig og prøver at få albuen til at nå dit knæ. Strækker ud igen, sætter på plads. Løfter højre ben, venstre arm, tommelfingeren lige op i luften. Bøjer albue og knæ mod hinanden inden under dig. Strækker igen, sætter på plads. Fortsætter. Pust ud, når du er indenunder. Træk vejret ind, når du er oppe. Mest fordi det giver simpelthen ikke mening. Træk vejret ind, når man er indenunder og runder. Pas på navlen. Stræk dig lang.
Så kan du også mærke, at du træner din balance. Så du bare sørger for at have styr på din bækkenbund og din navle, så får du hjælp til at stå lige og til at holde balancen. Færdiggør den sidste runde. Og kom ned igen og vend lige håndledene. Og stræk lidt ud. Og kom ned og sid igen. Og få lige vejrtrækningen til at falde til ro. Tag en dyb vejrtrækning. Stræk armene op mod loftet. Pust ud, ned igen. Nu kommer Charlie. Op igen. Og ned. Det var alt for i dag. Det ville være rigtig dejligt, hvis du vil dele den her video med alle dem, du kender, som kunne være interesseret i den her form for træning. Vi ses igen snart. Ha' det nu rigtig godt. Hej.